Hej, velkommen til en ny udpakningsvideo. Vi ser denne gang på, hvad der er i Professor Evil and the Architects of Magic, som er en udvidelse til Professor Evil and the Citadel of Time. En udvidelse, jeg havde med hjemme fra Essen 18. Så skal lige have folien af her. Så ser vi, hvad der er i. What is in the box? Der. Nye regler, rules of play, samme udseende som de originale regler. Det er meget rart. Det holdt helt i samme stil, så det ser godt ud. Noget med nogle time portals. Og så skal vi åbenbart tage nogle af professorens ting, i stedet for bare hans skatte. Og rende lidt frem og tilbage i tiden for at gøre det. Og så er der nogle ja, meget godt. Jeg knækkede en til i det originale spil, som Molines. De er ikke så imponerende. Og papfigurerne fungerer overraskende godt. Jeg synes ikke, man savner plastikfigurer her, selvom de sagtens kunne have tilføjet det. Det bliver skarpt her. En mand og en dame. Og deres kort. Og deres evner og deres profilkort. Lloyd Wright og Morgan Cardini. Architect of Impossible. Okay. When you're in the gallery, born in the library, you may use an action to move out of the window and into another room. Så han kan hoppe lidt fra rum til rum. Og hun kan flytte låse døre. Okay. Spændende. Jeg synes, at originalspillet er dejligt svært. Overraskende svært. Jeg troede, det var noget, der var meget nemmere lige, og børnene hurtigt ville blive træt af. Men der er lidt udfordring i det. Så jeg synes, at jeg turde godt at købe en udvidelse til. Boop. Så det var det.